til YouTube. Denne video er sponsoreret af Pepsi. Ja, og det er sådan noget challenge, en lille challenge, fordi det gik så hurtigt med vores likes og den slags. Så vi tager cola og noget slik. Så putter vi slikket ned i colaen. Og så kan vi se det bobler lidt. Så venter vi. Vi cutter lige ind til, at det har siddet der i lang tid. Så nu tror jeg, at det har været her i lang tid. Nu skal vi så drikke colaen, og så spise slikket bagefter. Det smager af kastanje. Altså kastanje, det der slik kastanje. Og husk køb Pepsi, det er fandme god. Og ja. Jeg tror også lige vi hurtigt smider et klip ind, hvor vi viser, hvor stort gamerområde vi overhovedet har. Ja, lige om lidt. Ja, nu er vi snart kommet til slikket. Jeg er ved slikket. Og så skal vi spises. Så er det iskøligt. Vingummi blander med cola. Det er ikke det bedste. Nej, men det Men er heller ikke okay. det dårligste. Den er sur, den her. Nå. Kom nu. Jeg skal nyde slikket. Så er jeg færdig. Vel YouTube. Vel. Ses i næste video. Husk, vi smider lige det der klip ind med vores computer. Det der. Hej. Hej. Ja, og så har vi Jonas der. Og så har vi vores lille... Der hvor vi ser film og sådan noget. Det er rimelig fedt. Og så har vi sådan et bord, hvor vi har noget ting på. Ja, ses. Ja, og så har vi Jonas der. Og så har vi vores lille... Der hvor vi ser film og sådan noget. Det er rimelig fedt. Og så har vi sådan et bord, hvor vi har noget ting på. Ja, ses.